Ja, jeg burde jo sidde på Kreta og fortælle om det her, men lige nu sidder jeg i Living Academy. Det, som jeg gerne vil fortælle dig om med Kreta, det er, at når du lander på Trevisan, så er det første, du får at vide til vores informationsmøde, det er, at du er hernede for din skyld. Du tager ikke med på Kreta for min skyld, for din venindes skyld, for din mors skyld eller din mands skyld. Det er for dig. Og den her uge, det er en uge, hvor du har meget opmærksomhed på dig selv, og ligesom får en rigtig god kontakt til dig selv. Når du får en god kontakt til dig selv, så er du også bedre i stand til at mærke og føle og se, hvad det er, der er godt for dig, og hvad der ikke er godt for dig. Så det er også en uge, hvor du kan ligesom afklare nogle ting omkring dig selv. Der er rigeligt på programmet hernede. Men det er jo også stadig sådan, at hvis du en dag føler, at nej, i dag har jeg lyst til at sove længe, eller i morgen eftermiddag vil jeg ikke være med til yogaen, der vil jeg hellere på stranden og bare være mig selv, så er det det, du skal gøre, fordi du er netop dernede for din skyld. Stedet er fantastisk. Det er den ideelle lille oase til at holde et kursus. Vi har en skøn, skøn have, hvor vi arbejder på græsset. Vi går til stranden på 2 minutter, 200 meter. Og om morgenen løber vi op i bjergene. Det meste af pilates og yoga, det foregår i haven. Stedet er meget lokalt, det vil sige, at det er kun os, der er der. Vi har de sødeste personale, der simpelthen vil gøre alt for dig. Maden er sådan en rigtig god græsk husmandskost, som er tilrettelagt efter den basiske, den alkaline livsstil. Og du har mulighed for virkelig at detoxe. Du har mulighed for at drikke alt det her vand og urte til at spise grøntsager, frugt og nødder. Virkelig detox. Samtidig med alle øvelserne, samtidig med den mentale detox, samtidig med solen, samtidig med vandet. Men det er også sådan, at hvis du har lyst til en kop kaffe om morgenen, eller du har lyst til et glas vin om aftenen, så er det det, man gør. Så der er ikke nogen løftet pegefinger omkring, hvad man skal gøre på den måde, men der er masser af muligheder. Det er en uge med masser af muligheder, sådan vil jeg sige det. Igen, den bedste måde at opleve det på, det er at tage dig ned, så jeg håber at se dig. Der ligger nogle andre klip på hjemmesiden, hvor du kan se omkring stedet.